Så er vi på vej ned ad hovedstrøget her i Mathura, hvor Krishna blev født som den 8. avatar af Vishnu, har vi lært, for at slå to dæmoner ihjel. Og se lige det, jeg holdt af kæftene. Hvor er det flot. Gate number one. Gate number one. Jeg ved, at det skal ske. Det står lige så meget godt. Så er vi ved at lære med snorri. Vi vandrer med monkeys. Og når man kan kamera med, så det bliver jo slukket. Det er noget cirkus, det her. Vi fik se Krishnas fødested. Det var godt nok ikke let at komme ind. Jeg var lige før, jeg blev afvist, fordi jeg ikke havde mit pas nu. Jeg var med i en snak. Jini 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 bini chadariyav. Jini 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 bini chadariyav. Kahe ke tana, kahe ke bharani, kahe ke tana, kahe ke bharani. वाला दसा चरखा डोले आठ कवला
jini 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 bini chadariya jini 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 bini chadariya sai ko siyata mas das lage sai ko si सदस लागे ठोक ठोक के बिनी चदरिया ठोक ठोक के बिनी चदरिया जीनी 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 बिनी चदरिया जीनी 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 बिनी चदरिया Vi har haft en lang hård rejse til Delhi her på flere timer. Jeg tror, folk bor nede og de her bruger simpelthen. Det er indtrykket. Og driver har fået sådan en fin festet Tien Spice Exposition Gallery, som vi lige skal dyrke. Adjanta, der har lige været fantastisk kuglesystem, de har der. Det her, det er en tebutik, og det er en tea-map. Statue of Gandhi and, yes. And who more? Nero? No, only Gandhi. Ja, ja, vi er midt i Delhi City her. Der er grøn city. Men tuk-tuk, den er også grøn. Han har GPS'er, den her tuk-tuk, mand. Og han gør lige bilen ren, mens han venter. Det er sgu meget ideelt. Der bliver lige lavet lidt et eller andet der. Midt i det hele. Det er sgu en indviklet by, den her. Det er en flot farve, den bro har. Det plejer bare at være virkelig grå. Vi landede på vores hotel Sunstar Heritage. Liggende her midt i et interessant indisk kvarter, vi skal ned og kigge nærmere på her lige om lidt. Men der er en tourist information lige derovre. Se lige en gang, hvor er det knaldhamrende hyggeligt her. De rooftop terrace. Lidt ramponeret måske, men alligevel. Og hotelskilt. Det også er sådan lidt faldet. Lige noget for os. Vi er ude at gå helt alene, uden der er nogen, der hjælper os nogle steder hen. Vi kan slet ikke finde ud af det. Skal vi til højre eller venstre her, eller skal vi lige ud og se, der er også en park der, man kan gå ind. Det er en meget, meget ivrig tuk-tuk-mand, der kommer der. Han kan simpelthen slet ikke forstå, at vi ikke skal ud og køre i hans tuk-tuk. Så han forfølger os nærmest. Så kom der lige en rickshaw og spurgte, om vi skulle køre med. Og så sagde min rickshaw, at vi skal ikke vente med dig. Vi går i den anden side af gaden til, vi skal. Det her, det tror vi er super autentisk. Det er lige indisk. Se shopsene her. Pharmacy. Money change og alt muligt. Og så 7-Eleven der. Altid i nærheden. Det er meget kaotisk. Elisabeth kom over, det var sgu godt gået. Er det ikke hyggeligt? Så hyggeligt, se, så står de derovre og hopper de. Det er Murari's Vegetable Shop, den her. Det ser sgu flot ud, det han har. Det gør det. Så har vi andre shops her.
Det her, det er nok sådan en kokosnødshop. Eller sådan noget. Det bliver mere og mere skumligt, det her, synes jeg. Det er de steder, hvor hvide kvinder bliver voldtaget. Gruppevoldtaget. De vil vise sig. Åh, det regner vi nok ikke med. Happy Diwali. Det er Walt Disney Diwali. Se lige nogle feudalhøvdinge, de her brudgomme. De glæder sig til at have en kone, der kan koste rundt med dem. Men det bliver det sikkert ikke noget ud af. For kvinderne her er egentlig lige svære at koste rundt med. Det er tæt med. Hvad hedder det? Det er svært at komme igennem. Ja, til højre eller venstre. Og så er der ujævn undergrund. Ej. Se, der var sgu lige det åbne her. Uha. Så er jeg faldet. Så er vi kommet lidt væk fra Alfa-vej her. Og se lige der, der er et lille tempel. Der er nogen, der smiler til os. Eller hvad de nu gør. Dernede af marken. Dasa kabira jatana se odhi.